Hej alle sammen. Jeg hedder Chad. Jeg er 11, og jeg fylder snart 12. Jeg vil lave min første video her, hvor jeg vil fortælle lidt om mig selv, og hvad for nogle videoer jeg gerne vil begynde at lave. Og så vil jeg lave en lille tekst, så I lige kan lære mig lidt bedre at kende og sådan noget. Selvom det egentlig burde være en spørgerunde, men jeg fortæller også alligevel også lidt om mig selv og sådan noget. Okay. Jeg hedder Chad. Jeg er 11 år, og ja, jeg kan godt lide at lave det der med videoer og sådan noget. Jeg ser videoer hver eneste aften og sådan noget, og jeg skulle bare, jeg har bare ikke rigtig haft mod til at kunne lave de her videoer og sådan noget, men nu har jeg egentlig fået mod nok til det, så ja, jeg vil gerne prøve at begynde at blogge. Og min video, det er sådan noget, der skal handle om makeup og fashion, og gøre det klar med mig, videoer og hauls, og nejlaksamling og alt sådan noget, og det kan jeg høre lidt på mit navn. Men nu går jeg videre til det, så det er et spørgsmål, og ja. Okay. Det første spørgsmål er, mad eller søvn? Det vil nok være mad, fordi søvn, det kan man godt leve uden. Man kan ikke leve uden mad. Svømme eller ski? Det vil nok være svømme. Jeg har aldrig prøvet ski. Kærlighed eller venner? Kærlighed. Man kan også elske sine venner. Pizza eller salat? Pizza. Brusebad eller karpad? Skype eller Facebook? Facebook. Men jo, Facebook, for man kan også godt Skype over Facebook, så det er sådan lidt. Ja. Vinter eller sommer? Sommer. Mørk eller lys chokolade? Lys chokolade, jeg bruger mig ikke mørk chokolade. Hund eller kat? Hund. Hvid eller sort? Sort. Altså, jeg synes bare hvid, når man har noget hvidt på, synes jeg bare, det gør en helt vildt tyk. Når man har sort på, så bliver man bare slank på den måde. Jeg synes det selv lyder ret dumt, men ja, det har jeg det bare som om. Bukser eller kjole? Jeg går ikke sådan tit i kjole, jeg går mere sådan den der, I kender dem godt, den der, eller det ved jeg ikke, om der. Nu skal jeg lige få en sted over Facebook, det er ikke det. Sådan nogle stramme, nogle sådan lidt højtalede neddele, sådan helt stramme, og så sådan, de går sådan ved lårene der. Ja, og så er det sådan højtalede. Så er det jo nok være bukser. Jeg går ikke i kjole. Kun nogle gange. Pepsi eller cola, Pepsi Max. Jordbær eller blåbær. Jordbær, undskyld. Håndbold eller fodbold. Det går jeg selv til. Rock eller pop. Den er lidt svær, men pop. Nat eller dag. Det er nok være dag. Burger King eller McDonald's. Fisk eller kat. Nej, undskyld. Fisk eller kød. Film eller tv-serier. Æbler eller bananer. Juli eller fødselsdag jul, fordi der handler det om, eller ikke kun en selv. Chokolade eller vanilje. Chokolade, sgu. Nej. Solopgang eller solnedgang. Sandhed eller løgn. Hellere sovs af sandheden end at blive lykkelig af løgn, så det vil nok være sandhed. Kærlighed eller penge. Kærlighed. Swimmingpool eller strand. Matematik eller dansk. Helt klart dansk. Kaffe eller te. Ude eller hjemme. Ude godt, men hjemme bedst. Kage eller tærte. Kage. Salt eller peber. Salt. Regn eller sne. Frankrig eller Italien. Det vil nok være, det ved jeg faktisk ikke. Frankrig, tror jeg. Burger eller hotdogs. Undskyld. Burger. Kæreste eller single. Mars eller Snickers. Komedie eller drama. Larm eller ro. Om natten så vil det nok være ro, men ellers så bare larm og sådan noget. Jacob Black eller Edward Cullen. Jeg kan godt lide Jacob Black, fordi han er faktisk lidt flottest, synes jeg på en måde. Og Edward, han efterlader jo bare, det gjorde Jacob ikke. Jacob eller han hedder. Ja, badedragt eller bikini. Jeg går, hvis jeg skal bade, så bader jeg i badedragt, så det er med badedragt. Jeg går ikke sådan meget op i at vise min krop, det er alt for ung til, og sådan noget, så synes jeg bare, ja. Chips eller popcorn. Nej, chips, undskyld. Efterår eller forår. Efterår, det er flottest, med forår, det er det der tættest på sommer, så det vil nok være forår. Lipgloss eller, milkshake eller smoothie. Lipgloss eller læbestift. Lipgloss, det klistrer bare fast til ens læber, og sådan, når man gør sådan, så koger hår bare så fast. Så lidt træls med en læbestift.
æble eller appelsinjuice. Æblejuice, krøllet eller glat hår. Det kommer an på hvornår, men jeg har naturlige krøller selv, men jeg har bare glattet. Jeg gætter bare noget rigtigt. Jeg glattede det i går eller i forårs, tror jeg. Men ja, glat. Jeg kan godt lide glat hår. Angelina Jolie eller Jennifer Aniston. Det ved jeg ikke. Pandekager eller vafler? Pandekager. 1 eller 2? 2 skulle det? Ej, 2 det er tættest, når det er yndlingstal, så det er 2. Hakuna Matata eller YOLO? Hakuna Matata. Det bedste ord. Ej, Hakuna Matata. Og så vil jeg lige hurtigt sige noget. Fordi jeg fik ikke rigtig lige snakket om mig selv. Det var bare lige fordi jeg tog lidt den først, så videoen ikke blev alt for lang, så jeg skulle til at reagere og sådan noget. Men okay. Jeg var 11 år, og jeg havde et chat, og jeg har en bedste veninde, som nok vil være med i nogle af mine videoer og sådan noget. Hun hedder Stine, og hun går i min klasse. Jeg vil ikke rigtig lige fortælle, hvilken by jeg bor i, og sådan, og hvilket nummer jeg bor i, og hvilken skole jeg går på, og sådan noget. Det er sådan meget personligt det. Men jeg bor i Jylland, i hvert fald Vestjylland. Ja. Ja. Så, og jeg er faktisk, jeg er født i Eritrea, men mine forældre, de er begge to fra Sudan og sådan noget, så. Og Sudan, det ligger sådan tæt ved Egypten, og de er fra det nordlige Sudan og det sydlige Egypten. Men jeg er selv født i Eritrea, der ved siden af Etiopien og sådan noget. Og min mor er også halv Etiopien, ja. Og jeg er meget stor Justin Bieber fan. Jeg elsker Justin Bieber. Han er virkelig en skat. Jeg elsker ham. Jeg følger også i mit tekst, han er også her på min TikTok. Jeg kan ikke se, tror jeg. Jo, der. Undskyld. Sådan der. Men ja. Ja, min bedste veninde og mig, vi er meget store fan. Og ja. Men det var min første video, og jeg håber virkelig, at I kan lide den, så I må meget gerne abonnere min kanal, for det betyder så meget for mig. Og ja, det vil virkelig betyde, hvis I virkelig bare vil abonnere på min kanal, og så vil der bare komme endnu flere videoer og sådan noget. Og ja. Og så vil jeg meget gerne like den her video, og skrive noget i kommentaren til nogle idéer til nogle andre videoer, jeg kan lave, så jeg lige kan komme rigtig godt i gang, og så bare begynde at blogge rigtig godt og sådan noget. Og så bare sige, undskyld, jeg ser så dum ud lige nu, men det er fordi, jeg har intet make-up på. Jeg plejer normalt at bruge mascara, men jeg har intet på lige nu. Og så bare lige mit hår. Det sidder pisse dumt og sådan noget, derfor jeg ikke piller ved det. Men ja. Så I må meget gerne like den video og kommentere, hvad I synes. Og så kan I bare skrive til en anden video, jeg kan lave. Okay? Tak til jer, der så med, og så bare abonner. Hej.